Tillykke til praktiserende læger med 50 år i sundhedens tjeneste. Mange glemmer, hvor vigtige de praktiserende læger er. Det gør vi ikke i Kræftens Bekæmpelse. Det gør patienterne aldrig. Vi har noteret med stor glæde, hvordan praktiserende læger har rakt hånden frem mod resten af sundhedsvæsenet, mod kommunerne, mod hospitalerne. Vores ønske til jer er, at I fortsætter den modernisering, I er i gang med. Mere proaktivitet, mere helhedstænkning, mere sammenhængstænkning. Det er helt afgørende for patienterne i et moderne sundhedsvæsen. Og vi håber, at gaven til jer fra hospitalerne bliver en stædig insisterende på at hjælpe praktiserende læger med at være gode praktiserende læger for patienterne. Hurtig diagnostik, god hjælp til opfølgning, gode faglige råd fra hospitalerne. Og så ønsker vi rigtig meget, at I holder den faglige fane højt. I får hejst den faglige fane, for det fortjener sundhedsvæsenet, og det fortjener patienterne, og det fortjener praktiserende læger. Tillykke.